Men du kom jo ud af det med en sejr, kan man sige. Ja. Men det var også lidt besværligt undervejs, var det? Nej, der var ikke nogen besvær overhovedet. Det var om at lave noget, om at være afslappet, og så bare køre, afslappet boksning. Men jeg prøvede at ramme ham, altså prøvede at skyde ham. Jeg fik skudt ham et par gange. Men han kunne godt tage dem lidt. Han kunne godt tage dem. Jeg kørte også lidt dybt og sådan. Han var lidt vild, så man kunne ikke, man skulle passe på. Men jeg fik arbejdet, altså udviklingen kan jeg godt selv mærke. Altså jeg lavede meget mere under en kamp, end jeg plejer. Både med jabhånd og nedefra. Altså fik noget kontrolleret arbejde, afslappet kontrolleret arbejde, det fik jeg gennemført, synes jeg. Jeg ville jo gerne have haft et par omgange mere. Det kunne jeg godt. Det kunne jeg. Altså, det, nu var det sidste gang, jeg havde ondt i hånden, det er derfor, jeg kun tog 4 omgange. Så jeg tog 4 omgange den her gang. Men som vi så, ja, slutningen af 3. omgang, der slog jeg så igen hånden. Jamen, jeg skal lige få den undersøgt meget for at få den helt på plads. Men ellers, jeg kunne godt have taget 2 omgange, 4 omgange mere faktisk. Fordi jeg har lært at slappe af nu og trække vejret og bare bokse. Det vil sige, at den der hånd, det kan godt eventuelt koste en kamp næsten måned. Nej, egentlig ikke, fordi sådan er den altid, når man lige slår den for hårdt, så er den bare, men så skal jeg bare lige tage noget arbejde på fingrene og få spist noget fiskeolie, ikke, til knoglerne, så den bliver hurtigt god igen. Okay. Så jeg er klar. Til næste måned. Ja.